Hej Jens Stortime. I den her video der vil jeg vise, hvordan I kan bygge jeres tekst op, så den bliver lettere for andre at læse og sådan lidt mere overskuelig. Der er nogle bestemte ting, man skal tænke på, når man bygger teksten op. Og det første, I skal gøre, det er, at I skal lave en overskrift for jeres tekst. Og da det er en sommerferieberetning, så vælger jeg at kalde den for Karins sommer. Overskriften den skal være lidt større end resten af skriften i teksten, så jeg vælger her at sige, at jeg får overskrift 26 her. Så skriver jeg Karins sommer. I kan se her, det står på midten af dokumentet. Det gør det, fordi jeg har klikket herop. Den her firkant, den viser, at min tekst står på midten. Så klikker jeg ned, og nu vil jeg gerne have, at min tekst skal starte herude i venstre side. Så går jeg op og klikker, I kan se her, at teksten starter på venstre side og bevæger sig mod højre, så jeg klikker lige på den der. Nu skal jeg have nogle underoverskrifter, som er nogle underoverskrifter for det, jeg har oplevet i min sommerferie. De skal ikke være lige så store som det heroppe. De skal være lidt mindre, så jeg vælger f.eks. skriften størrelse 20 her. Så, nu er jeg klar til at skrive om min sommer. Og det første jeg oplevede, det var, at jeg var på Slette Strand. Det er center. Det er den første underoverskrift. I kan egentlig bare tage jeres tidslinje, og så kan I bruge de overskrifter, I har skrevet ind i den. For det er faktisk de overskrifter, I skal bruge her. Det var det første, jeg oplevede. Det næste, jeg oplevede, det var, at jeg var i Harzen. Det er altså min næste overskrift. Eller underoverskrift, som det hedder. Og det tredje, jeg oplevede, det var en tur i sommerhus. Så nu har jeg simpelthen mine overskrifter her. Jeg tror lige, jeg vælger at gøre øverste overskrift. Den vælger jeg på fed. Det gør jeg ved at markere det og trykke på F. Og så har jeg min første oplevelse her. Den gør jeg også lige fed. Og det gør jeg også med den her. Og jeg gør det med den her. Sådan. Nu har jeg altså min overskrift, og jeg har 3 underoverskrifter. Nu skal jeg i gang med at skrive herinde under mine overskrifter. Og jeg skal simpelthen starte med at skrive, hvad var det for nogle oplevelser, jeg havde på Slette Strand Feriecenter. Jo, jeg starter med at skrive, det første, jeg gjorde i min sommerferie, var at tage en tur til Slette Strand Feriecenter. Jeg skal også beskrive, hvem der var med, og man skal beskrive, hvor det var henne. Det har jeg fortalt. Det var Slette Strand Feriecenter. Jeg skriver lige her, jeg havde hele min familie med. Punktum. Så skal jeg også beskrive lidt om, hvad jeg lavede deroppe. Og det jeg blandt andet gjorde, det var, at jeg var ude og køre mountainbike. Her skriver jeg var ude og køre. Vi forkorter det MTB. Jeg var ude og køre mountainbike. Der var også mange andre ting, jeg oplevede, men jeg vil ikke skrive det hele her. Så altså man skal skrive, hvor var jeg henne? Hvem var jeg med? Og hvad lavede jeg der, hvor jeg var henne? Til slut så er det rigtig fint, hvis man kommer med en vurdering af ens oplevelse. Og jeg kan eksempel skrive, jeg syntes, at det var 5 skønne dage, fordi jeg havde en masse sjov på min cykel. Det var den første oplevelse, jeg havde i en sommerferie. Så går jeg ned og gør præcis det samme hernede under Harzen. Jeg skriver altså, hvor var jeg helt præcis henne, hvem var jeg med, og hvad oplevede jeg på den tur. Og så kom en vurdering af, hvad synes jeg egentlig om det her? Var det sjovt? Var det spændende? Var det kedeligt? Eller ja, hvad I nu kommer i tanke om. Så gør I bare med under alle jeres underoverskrifter her. Det var sådan set bare det. Så nu, god fornøjelse.